Goddag og velkommen til Skovhuggeren. Det er nu blevet den 27. april, og der er jo gået en uge siden sidst. Lige nu der er jeg ved at få læsset nogle træpiller op fra ham der Werner her, der laver træpiller. Og det er jo mega godt. Der er tre hele paller, som vi faktisk skal ned og sælge, men jeg ved ikke, om jeg skal køre hjem og tage noget mere med ned, som jeg kan sælge, eller om vi bare skal køre hjem med det her, og så på et andet tidspunkt lige få læsset lidt mere, tænker jeg måske. Det kunne vi jo også gøre, så vi ikke kører ned med en tom lastbil, nemlig. Det ville jo være det mest smarte, tænker jeg lidt. Nå, vi får lige den der sådan der, og så får vi pakket den her dejlige kran sammen en gang. Således der, og jeg skal lige ud og have sat noget... Det gik lidt stærkt til det. Vi skal lige have noget bånd på her. Sådan der. De der, de skal nok blive det. Det håber vi i hvert fald. Men mega godt. Det er dejligt med træpiller her. Nå, vi hopper ind i den igen, og... så kører vi 12.000 liter træpiller. Der er 4.000 liter i per palle. Det er jo dejligt. Nå, der er gået en uge faktisk siden sidst. Og jeg kan lige så godt sige det, som det er. Jeg blev færdig nede hos brugvognsmanden med. Og jeg blev færdig nede hos brugvognsmanden med at fælde de der træer dernede, og jeg fik også solgt det hele, så det var dejligt. Det gav lige knap 200.000 for det resterende, der var tilbage, men der var faktisk lidt flere træer, end jeg lige havde regnet med. Men det var jo kun dejligt, så fik jeg jo lidt flere penge ud af det. Hvad har jeg ellers lavet? Så har jeg fået kørt det sidste jord væk, som lå nede på grunden dernede. Og det var også skønt. Det gav kun lige omkring lidt over 3.000 for det sidste, der var tilbage. Men det er også fint nok. Så nu siger kontoen 493.783 kroner. Og så har jeg været nede og set på det der stykke skov dernede. Og det kan jeg lige godt sige, men det vil jeg simpelthen ikke have. Det vil jeg simpelthen ikke. Der kommer ikke nogen, så kan vi godt gøre. Det er... Der står alt for mange små træer. Så jeg har sagt til sagmanden derovre, at han kommer til at finde et nyt stykke til mig, og jeg vil godt have nogle store træer. Og det er han så på udkig efter, og hvornår og hvordan og hvorledes det lige sker, det ved jeg sådan set ikke. Men han er jo derinde, og han løber nok ikke nogen steder i hvert fald, så må det ikke, at han finder et sted til mig på et tidspunkt i hvert fald. Så er der jo også sket det. Jeg har jo fået sat en bygning op hernede på min dejlige grund. Sådan så jeg kan, have nogle ting i tørvejr. Fordi den der store, gamle, skramle lade, den skal altså rilles ned. Det bliver jeg nødt til. Men prøv lige at se det, ikke også? Nej, hvor er det godt. Og jeg har fået min timber til at trække træer. Den har jeg også fået hjem. Det er super, super skønt. Det er det altså. Jeg tænker lidt, at ved du hvad, vi kan gøre det. Der er masser af plads i den her lade her, inden jeg kan optage jer. Nu skal vi lige ind med den her, og så tænker jeg, kan man køre rundt her måske? Det kan man måske godt. Ja, vi rammer ikke noget her, vel? Nej. Der er jo masser af plads. Det er mega godt, det der. Så kan vi lige bakke den her en lille smule ind. Og så lidt frem igen. Sådan der. Så stopper vi den her. Og så stiger vi ud en gang. Se lige en gang. Nej, hvor er det her lækkert. Det koster mig lige under 100.000 at få bygget den her. Og så fik jeg sat noget strøm op på hende også. Og det sidder herovre. Og det fik ham der mand, der var lavet det. Han fik lige gravet ud, så det er helt til det maskinværk derovre. For det er den for strøm nemlig. Og så kan jeg jo stå her og tænde lyset. Kan I se, hvis jeg lige kan nå den her samtidig med. Se lige en gang lys, det giver alle sammen. Det er super, super lækkert, det kan jeg godt sige. Og vi slukker igen. Vi skal spare på strømmen. Men
Brokkersmanden, han kom med den her til mig, og han har været ved kloen også, og kloen den står over ved maskinen derovre, den der mandil, jeg har til at køre læs med. Men mega, så har jeg jo sådan en her til at transportere træ med os, samtidig med at jeg også har den vogn derovre, så det er jo dejligt. Mega lækkert. Åh, hvor er det godt. Og det sidste jordhår, det kom ikke, det lå og flød her jo. Så det er skønt. Og ja, vi har noget palleværk, vi skal have kørt, eller ikke paller, men jo, også paller faktisk. Der står nogle paller dernede, der står noget pap, og der står noget, hvad hedder det, nogle af de kasser her, som vi skal have kørt i tørvejr. Men der er så meget, så vi snart skal have solgt noget af det, det er helt sikkert. Og ellers så er planen faktisk, at det her lille stykke her, der vil jeg køre ind og så sætte paller herinde, nemlig i stedet for, fordi der kan altså stå en hel del paller hernede af. Det synes jeg er meget godt. Og så er min traktor, den skal være vasket, og ja, der er mange ting faktisk, vi skal. Men man kan ikke nå det hele tiden. Og ham der, containermanden dernede, han er mega travlt, for jeg ringede til ham den anden dag. Ja, der går altså lige noget tid, før jeg kan komme til ham. Nå ja, men det er der ikke noget at gøre ved. Men han kommer i hvert fald og henter de tre container dernede, og så ved jeg ikke, hvornår vi skal flytte de andre derovre, men det tænker jeg, når jeg får ryddet lidt op over i det hjørne derovre, så må vi se, om ikke jeg kan få ryddet. Få tid til at lige få fjernet de sidste container derovre også. Eller at han kan. Vi kan få ham til at hente dem i hvert fald. Nå, hvad skal vi... Altså, jeg har jo... Altså, godt nok er der jo gået 7 dage, den der er blevet sat op, og... Men jeg har jo også fældet en masse træer deromme bagved, så der er faktisk ikke ret meget tilbage herovre og fælde træer med. Eller fælde af. Så det var altså... Men der ligger en del træer derovre, kan jeg godt fortælle. Og det skal altså sælges, så vi får nogle penge. Men jeg tænker, at vi tager traktoren her. Og det er nok en god idé snart at få den vasket, fordi den er... Nej, og den skal så også males. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det der maleri der. Nå, men vi kan lige få den der trailer på der, kan man sige. Fordi jeg vil godt køre over med at få... Sådan der, så tror jeg, vi kan få den på derude. Så stiger vi igen her. Jeg vil hellere køre over med den her, end jeg vil med den anden derovre. Den der, den kan man jo bruge, når jeg skal køre 3 år til min egen fabrik, nemlig. Men det må vi se på, hvordan det vil løbe. Sådan der. På med den, og så op den her. Vi gider ikke lukke døren for at køre derovre. Fordi at jeg skal om og prøve den der den nye klo, jeg fik investeret i også. Og næste omgang, vi skal have kørt noget væk hernede fra, så tror jeg, at vi skal have fat i det ler derovre, for det væk. Nu er det ikke sådan, at alle de der grene, de vælter ind her. Nej, det går lige. Men jeg siger jer, jeg har virkelig fået fældet nogle træer. Og det er jo dejligt. Der står den nye klo, og jeg har slet ikke prøvet den nu. Se, nu... Lige om lidt, så kan I se, så ligger der en masse træer herovre, jeg har fået fældet. Jeg har virkelig fældet en hel del træer. Og hvis nu jeg bare planter den her omkring, så tror jeg, vi må køre frem og tilbage, og så få læsset de der stammer med. Vi kan lige slukke den der engang. Og så kan vi lige lukke døren engang. Så gør vi det på den måde nemlig. Men det I kan se er de store træer der fra højre side og så derover til. Det er hvad der er tilbage. Og det er hvad har vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Der er cirka 20 træer tilbage. Men de giver altså også en god slat penge. Det gør de. Nå, vi skal op i den her. Bandit her, og så skal vi lige have skiftet den der klo ud. For jeg ved ikke, den er godt nok lidt mindre, den der, men jeg ved ikke, om den er bedre, men nu må vi prøve. Man skal jo man skal have det forskellige, jo. Sådan der. Og vi kan jo egentlig passe det lige køre herover, så få... Ja, den er lidt mindre, men jeg håber, at den er okay at køre med. Sådan der, og vi skal lige have den der drejet derude. Så. Wow, den kom hele vejen rundt. Hvad er det? Og den kører fint nok, det må jeg sige. Så ja. Men jeg tænker, at vi bare får... ja, så man lige skal holde øje med sin lavfædre i gang imellem her. Prøv at få listet noget af de der træ længere. Og så skal vi over have solgt det. Det skal jo gøres. Det er jo det, der giver pengene i kassen her. Og jeg tænker, at vi kan måske køre og tage
Ja, ved du, det, vi skal også have noget træ over i, i hvad hedder den maskine deromme. Se, hvis du vil lige tage, der er masser af træ, både til fabrikken og vi kan få solgt her. Jeg kan vi lige skubbe den der ind, sådan der. Og vi tager bare stille og roligt her to gange. Og ja, så kræver det også, at jeg får fat i dem med begge to. Nej, der fik jeg skubbet den op. Den må vi vente med at tage den der. Så tager vi den der længere siden af. Den røg lidt langt væk. Kan vi lige trække den der ud. Det er oversat sådan der. Så prøver vi lige igen. Det giver... Man skal passe på, at man ikke bare får lukket. Fordi så ender det altså galt. Nå, vi får lige kørt over. De helt tynde der, dem gider jeg altså ikke at tage med. Dem kører vi bare ind over. Det kan vi godt sagtens gøre. Det må vi bruge til noget træflis eller et eller andet. Når ham der, brugvognsmanden, han kommer med den der flismaskine igen, den store der. For jeg har sagt til ham, den vil jeg gerne have. Til, og så må jeg jo betale ham fra, og jeg kan få lov at låne. Det bliver jeg simpelthen nødt til. Nå, skal jeg se. Jeg tænker, vi kan køre herovre. Så tager vi lige det der hernede engang måske. Så den der. Hvor vi lige skal tage det hernede, tror jeg engang. Bare lige for at være sikker her. Så er der der. Det går da mega godt, det her. Nå. Men det er jo sådan lige... Jeg ser mega glad for den der bygning, jeg har fået op, altså. Det var fordi, at sagmanden sagde til, at han kendte faktisk en, som lavede sådan nogle ting der. Og så sagde jeg til ham, hvad skal han have for at smide noget op til mig? Og så fik jeg hans telefonnummer, og så kunne jeg ringe til ham. Og det fik jeg gjort, og det var delt med dejligt, det er helt til. Nå, vi skal til, at vi lige kan få noget mere træ med her engang. Den der kan vi også garanteret få med. Hvis vi lige tager fat derude, tror jeg, så er der der lige forsigtigt. Og så får vi lige lagt den der. Lige trukket det sammen. Kan vi ikke lige tage den her med? Det ville være dejligt, hvis vi lige kunne det. Det synes jeg. Sådan der. Smider vi lige den der ned, og prøver vi lige at tage fat herude en gang. Sådan. Det går da meget godt. Det synes jeg da indtil. Skal vi passe på, hvad at sige, hvad det går godt her, fordi... Lige pludselig, så kan det gå galt, fordi jeg får trykket på en forkert knap, eller et eller andet. Se, den der lille en der, den kan vi egentlig godt lige tage med også. Den tager vi lige med over her til over tid. Tænker jeg lidt i hvert fald. Jeg burde måske have taget og få det kørt lidt sammen i går, men jeg gad selv. Jeg var så træt i går. Jeg var så træt, så jeg holdt sådan nogenlunde tidlig fyraften. Vi vil lige have den der nede med os, hvis vi kan det. Så er den der. Så skal vi lige se. Jeg tror, vi skal have lidt den her vej rundt. Skal vi lige passe på, at vi ikke får den her jade ind igennem glasset her. Så bliver jeg delt med ked af det i hvert fald. Og så ned med det der. Så er den der. Vi kan godt lige have et par stykker mere, men jeg tror bare, vi kører over og sælger et læs i dag til at starte med her i hvert fald. Og så, hvad hedder det, så skal vi også over have, vi skal falde tippervognen også, fordi vi skal også have kørt noget til fabrikken, så vi får lavet lidt mere af det. Så hvis nu jeg tager de tre, der ligger her, og så tænker jeg, at vi får lige læse det på en gang også, hvis vi kan få dem op. Sådan der. Så vender vi lige maskineriet her. Så tror jeg, at den trailer der, den er fyldt godt op med nogle stammer her, som vi skal over have solgt. Skal vi lige over prøve hans store kran igen derovre? Eller hvad vi skal kalde det, jeg ved ikke, hvad sådan en hedder. Jeg håber, at de bliver liggende dem her. Det gjorde de så ikke. Vi triller lige op på den anden side, bare lige for at være sikker her. Vi må få den anden med her om os. Den røg den selvfølgelig ned. Er der ikke plads til den? Jo, det er der altså. Nu må vi se, om jeg lige kan manøvre med den her, uden at få skubbet til den der vogn alt for meget.
Kan vi lige gribe fat i den sådan der? Kan vi ikke det? Jeg tror, det går. Og så ned med den stille og roligt. Sådan der. Det der, det var skills. Det er sådan noget, man kan. Nå, jeg tænker, at jeg kunne, inden vi kører over sælge det der, så kan jeg da lige køre og få lagt noget sammen i en bunke, sådan, fordi så så det gør det lidt nemmere, når jeg kommer med den der temper der, nemlig. Men det var det, jeg skulle have gjort i går, men jeg gad ikke. Men altså, sådan er det bare. Det er ikke altid, man lige kan nå det hele, jo. Sådan der. Og det der også. Så er det altså lidt nemmere, når man kommer kørende med den der temper der engang. Og så lige få det krabbet op engang. Men nu er jeg spændt på, hvordan den der grab den virker med de her store og tykke stammer, jeg har herovre. Det kunne godt virke som om, at den her den er lidt bedre, den grab herude. Og for det der var lige før jeg sad fast, men det var i en, hvad hedder det? Det var i en stup. Kan vi lige tage den derovre? Det er ligesom om, den krabber lidt bedre. Eller også er det bare mig. Det jeg skal ikke kunne sige det. Jeg skal simpelthen ikke kunne sige det i hvert fald. Så er den der. Dem der, og så tager vi lige. Jeg tror bare, det er fint, hvis vi tager tre her med den her. Så lige få det her brunget herovre engang. Åh, det var der stup. Så kan jeg bedre forstå, at den lige lavede en lille slags julespind før. Så kan vi lige skubbe den der en gang. Sådan der. Alle de små stykker, jeg har sat ud, ja, dem kan vi bruge til... dem kan vi bruge til træflis, nemlig. Tænker jeg lidt, vi vil være en god idé. Så fik jeg lige skubbet den der væk. Det kan ikke betale sig, når jeg skal bruge den herovre. Wow! Nu må vi altså lige tage os lidt sammen her. Det er nogle gange så, når man bliver lidt ivrig, nemlig så... jeg kan se, hvor har vi lavfødderne inden dem op. Der! Det her kan vi godt nå herovre med, uden at køre længere tilbage, tror jeg. Sådan der. Vi kan også se, at jeg er helt nede ved de der birktræ der, og der står de der røde stolper nemlig. Derfor kan vi ikke rigtig lige tage de der birktræ der, for de hører ikke med til det grund her nemlig. Så det går altså ikke, at vi tager noget, der ikke er vores. Det mås man ikke. Men jeg synes, det går meget godt det her. Nu kan vi lave en bunke heroppe også måske, så skal vi ikke gøre for langt, tænker jeg. Vi får det bare lige kastet ned her. Kan vi nå noget af den her også? De behøver ikke at ligge til pind, for jeg skal bare have dem op og ligge på... eller jeg skal jo bare have dem kørt væk jo herfra, så det er jo fuldstændig ligeglad. Der kommer ikke nogen, der skal se, om det ligger pænt eller ikke ligger pænt. Det er vi ligeglad med. Den røg lige ned. Den får jeg ikke hurtigt nok til at få klemmet rundt om. Men det er en fed maskine, den her. Nøj, hvor den ligger, altså. Det er noget, jeg kan lide at lege med. Jeg elsker jo maskiner. Og helt så store som muligt. Aha. Så tager jeg lige lidt rundt der. Sådan der, så kommer vi derover. Og så tror jeg lige... Vi tager den der også. Og tager den der ned med. Hvis vi kan. Sådan der. Hvis vi bare holder her engang, så kan vi måske nå. Wow, ja, man skal passe på med den grab der. Den kan dele med få det til at flyve langt, hvis det er. Det er jo lidt skidt, hvis man lige får det gjort i hvert fald. Så kan vi tage de der to. Wow. Så er der. Og lige få smidt det over også. Så får vi lavet en pæn bunke herovre også. Det er dejligt.
Det er mega skønt. Kan vi nå det derovre? Vi satser. Og prøv at se, om vi kan trække den derovre. Nu gør vi på, den lige op. Sådan der. Og sådan der. Yes. Ja, det kræver lige, at man har prøvet det et par gange. Men så skal så det hjælper det også lige pludselig i hvert fald. Sådan der. Nå, vi har... Ja, vi har noget mere herovre, men jeg tror egentlig, vi lader den her stå herovre faktisk, fordi at det bliver vi nødt til. Vi skal jo bruge den her nede igen på et tidspunkt. Ja. Sådan der. Vi stopper den, og så stiger vi ud herfra. Men den er mega god, den der klo. Helt sikkert. Og det er baskinen altså bare også. Nå, men jeg vil klare over have lige noget bånd på det herovre. Vi kan lige hoppe over. Der ligger altså en del træ nu. Det gik også, ikke også? Åh jo. Så vi lige kan få det her kørt over, og så få tjent nogle penge på det her. Det er vi nødt til. Der og der, og så kan vi lige tage den her. Det der. Arh, skal vi lige give den en strop med eller sådan der. Så er vi sikre på, at ikke der sker alt for meget på køreturen derovre af. Sådan der. Og ind i den der. Nu er jeg lige få lukket døren. Sådan der. Så triller vi afsted. Og ja, det er jo dejligt. Så skal vi lige få, at vi ikke vælter med den der ud, fordi når man har så meget med, så... Ui, pas nu på, I dyr altså. For delen da. Og hvad hedder det? Ja, der står også lidt der skal køres på plads, og der står lidt paller herovre, der skal køres på plads, så... ja, der er mange ting her. Så, men jeg er mega glad for, at han der, han kom og lavede den der bygning til mig der. Han havde lige en guttermand med, og de var to, og så fik de... ja, den ene kom med en lastbil, og han havde alle de der jernsvælder med. Og den anden, han havde de der taget med. Og så gik det jo fint. Nu vil jeg lige køre over til ham, og så ses vi over her sammen. Så nåede vi over til savmanden, og vi fik stropperne af. Så skal vi bare have læst det her af også med den der store... Jeg synes altid, det er fedt sådan en her. Det er, jeg synes bare, at det er en stor en, han har købt, altså. Er det ikke sådan nogen, der plejer at stå på havne og sådan nogle ting? Det tænker jeg bare mest der. Nå, men lad os lige se, om ikke vi kan komme op på den her, og så ind i den her. Så jumper jeg ind i den her. Så får vi startet den en gang. Ja, det er det med noget tid, siden jeg har kørt den her sidst. Nu skal jeg lige se, om jeg kan huske det her. Nu prøver vi i hvert fald lige at få den her manglet deroppe. Manglede det over? Aha, det kan man jo ikke sige. Nå, der er noget med, at man kunne køre... Det var den her her. Sådan der. Og så kunne man også komme frem af her. Det var den der, sådan der, ja. Se, det her, det er... Og så kan man komme lidt ned også. Ja, ja, så kan vi bedre se, hvad vi laver. Det synes jeg faktisk er meget fedt. Lækre maskine. Nå, vi må lige køre det ind. Og så gør vi det altså forsigtigt, for vi skal helst ikke smadre den der trailer der. Den er jo lidt voldsom, hver gang jeg kommer over og tager den. Men vi prøver, om ikke vi kan få det af. Ja, det er den. Den er lidt hård, den her, men den har altså også kræfter i sig, sådan en her. Giv vi lige med det her engang. Så, ned med den her engang. Prøver vi lige åbne. Og det her er lagt af. Sådan der. Så er der om lige at... komme over og få de sidste af også. Wow. Ja, man skal altså lige lære at bedømme afstanden på de der i hvert fald. Og også når man skal have det sidste af, fordi man skulle helst ikke have træneren med. Oj. Ja, det er godt, den er rimelig holdbar, den der træner der. Det er helt sikkert. Men det gik. Uha. Det ser altså voldsomt ud, men den kan sagtens tåle det træner. Der skal altså ikke noget ved. Nu skal vi helt tage det til at ligge hængen sådan der. Det var jo... det gik jo hurtigt med lige at få det til det her, jo. Nu hælder lige for den her sat på plads herovre igen. Går ikke ved at lave rod i hans system. Så kan det godt være, at han bliver torsig nu. Sådan der. Og så skal jeg den her tilbage. Hvor det er mig nu. Det var sådan der. Og så skal vi også have den ned. Lækkert, mand. Vi stopper den, og så jumper vi ud igen. Oh, det tog jo ikke mange sekunder lige at forordne det der, jo. Det kan I jo nok se, jo. Ja, den er altså mega fed, den her. Og så svæver den bare, når den står på de der støtfødder der. Det er altså sejt.
Nå, men vi skal over til savmanden og have nogle penge for vores dejlige træ der. Vi må se, hvor meget vi får ud af det, men det er nok ikke så meget. En 50-60.000 tror jeg vil skyde på. Så, en den der, og nu vil I starte den. For det er en, der har jeg fået rettet op der, det er en hyldende fart. Så er I klokken også allerede blevet 10 over 12. Vi står her, vi gider ikke at stoppe den der. Og der er ikke noget med at få kaffe og kage herinde i dag, det duer altså ikke. Men jeg skal ind og have nogle penge, og så ses vi lige om lidt. Sådan der, 65.398, det var da også en sjak penge, kan man sige. Ej, han snakker simpelthen, som vi går for et godt år, eller for et ondt år derinde. Ja, det vil sige. Oj, fordelen, der var jeg ved at køre forkert der, det gik alt for stærkt. Det er fordi, der er så meget fart på den her fortraktor her. Oj, det var godt, jeg lige opdagede det i en fart, det der. Ej, hvor er det støver. Nå, men vi skal hjem, og så skal vi have fat i den der timbermaskine der, med kranen på. Og det er fordi, at når jeg skal bare over med noget træ til fabrikken der, så er det altså godt, når jeg har lige kan læse af med derovre, i stedet for den her, for jeg har jo ikke noget krab på den her eller noget jo. Og det er jo det, der er sådan lidt træls, kan man sige, ikke? Se, nu tror jeg, vi gør lige det, vi kører rundt her sådan en gang. Og så kan vi faktisk køre den her ind bag ved at sætte den herinde, tænker jeg lidt. Så står den også i tør vejr. Det synes jeg altså, den skal. Så har vi indenbind. Ja, det skal jeg da love for, vi har. Nå, vi får lige åbnet døren engang. Og stoppet den her. Jeg kan lige godt kravle ud og så lukke døren igen. Fordi nu skal vi ind i den her. Fordi den, jeg er simpelthen så glad for, at jeg har fået fat i den her. Sådan der. I fremadgående gear. Og så går det bare over til skoven igen. Så får vi læsset den her, og så får vi kørt derover til den fabrik derover, så den kan komme videre, eller den kan komme til at få, hvad hedder det, produceret nogle stammer på nogle paller, ned til Millers, det store sommer. Jeg synes, det er blevet noget gråt i vejret her. Nu skal det ikke blive regnvejr igen, altså. Jeg hader det der regnvejr. Det er så træls. Mega træls. Nå, men vi kan jo lige så godt få læsset noget træ. Og jeg tænker, hvor skal vi tage fra? Se mig, vi havde også en bunk herover. Og den er lige der her. Det er rigtigt. Se, hvis vi nu vil køre rundt her, så lige køre ind her en gang. Så er der der, så rammer vi ikke vel. Nej. Jeg tænker, hvis vi lige lader den her stå der, sådan der. Vi kan jo prøve, og vi kan jo... Altså, man kan jo se det både indenfra og ude, så nu, hvis nu vi lige vender den om i gang. Sådan der. Så kan vi jo prøve at se, om vi kan se det indenfra en gang. Og se, om jeg kan finde ud af det. Men jeg har jo prøvet det før. Men det er jo mere, når man bare skal sidde i tørvejr, tænker jeg lidt. Men ved du hvad, jeg tror, at vi sørger for, at vi kommer ud i dejlig kamerastilling en gang. Så er det lidt sjovere at se det udefra. Sådan der. Nå, skal vi tage noget af... Hvad skal vi tage? Vi skal tage det bagerste over. Skal vi tage det? Prøv at se, om vi kan få det her op i gang. Det tror jeg godt, vi kan. Sådan der. Den har så lige... Der skal man lige vente sig til, at den joystick her, den har en anden funktion, når man skal dreje knoglen under. Eller den sidder på en anden funktion på sådan en maskine her, end den gør på den der mandil, jeg har derovre. Men det skal nok gå. Det skal nok gå alt sammen. Kan vi tage to af de der, uden at den laver ballade? Ja, måske. Det kan jo være alt svært lige at få fat i den der. Vi prøver. Nå, den der. Åh, jo, det skal nok gå det her. Vi tager det bare stille og roligt her. Det kan vi prøve at lige få den helt op til base der. Så er den der. Så er vi sluppet. Så er den der. Kan vi tage den store bandit her. Nej, det var ikke helt langt nogen med. Sådan der. Åh, den tager det altså fint, den her grab. Det synes jeg faktisk, den gør. Men det gjorde den også op med alle de der dejlige birktræer, jeg fik tilsnusket mig for at hjælpe ham derop, ham der brugpunktmand. Så det er jo fint nok.
Det var godt, han lige fik fat i sådan en... Åh, det skal jeg længere ud, kan jeg godt se. I sådan en maskine her til mig. Det var virkelig dejligt. Jeg er ikke så godt fat i den, men vi prøver simpelthen ikke, vi kan nå at få den ind over. Uden at få den... Den rører af i de her knoglerne. Sådan der. Altså, når de er så tyk der, så kan der dem ikke være mange stammer på. Men det... Jeg er glad for, at det bare fungerer sådan nogenlunde i hvert fald. Ah, det der, det ender galt. Så kan jeg godt bare få snuffet med det samme, og så lige gribe en ny gang rundt om. Sådan der. Det var bedre, det der. Åh, med vanden, Palle. Sådan der, så slipper vi den der. Og de rører fint ned. Har vi lige to med her? Nej, der ligger faktisk tre, tror jeg. Nej. Jeg tror, der ligger tre her, kan der ligger to på. Ja, ja, vi har fat i to der i hvert fald. Det er godt, det her. Kan vi se, om vi kan få en lille til at ligge det ud, ja? Tænker jeg lidt. Ja, det er, vi kan sige det over til. Åh, jeg tror det godt. Ja, det ligger altså skævt, det der. Sådan der, det er bare på den ene, så her over til. Sådan der, det var bedre. Den der, den ligger... Kan vi skubbe den lidt? Nej, den træder bare selv ned, så det er fint nok. Så tager vi lige den næste herude. Ja, den sidste herovre. Hvor vil vi lige skulle køre over og tage nogle af... Der er længere ude. Det er lige det der med at bedømme afstanden. Jeg tror godt, vi kan have lidt mere med her. Det kan godt lige være en 3-4 rød. Sådan, der fik vi lige den der ned rigtigt der. Så kan vi lige køre den her herovre. Ned. Sådan der. Så hopper jeg lige til bags igen. Sådan der. Og så får vi lige vendt den her omgang. Så vi kan køre frem igen. Det er jo altså vigtigt. Nu har jeg ikke sat nogen stropper på derude. Jeg tænker, at det går nok. Jeg tror ikke, de er jo af. Det er fordi, der er de der stupede eller måske. Altså lige husk jo. Sådan der. Der er god servostilling også i, og det hele, det er en del med rart der. Hold nu fast, den kommer vi nok til at køre ind over. Nå, vi skubber den bare en lille smule. Det kan også være, at vi bare skal tage nogle af de små der måske. Det kunne vi egentlig godt gøre, det tror jeg. Nå, vi hopper til bags. Så gider vi ikke at vende kameraet om. Sådan der. Vi kan bedre, at vi tager lige den her lille med her også. Den kan ikke nå længere ud. Kan vi ikke lige... jeg tror godt, vi lige kan nå den. Sådan der. Det var delt med heldigt. Det var mega heldigt, det der. Ej, jeg er altså glad for det. Så ned med den der. Og vi kan lige tage nogle af de her små med os selv, tror jeg. Ej, ved du hvad, den bruger vi til trafik. Det gider vi altså ikke. Hvor meget kan vi have? Vi kan godt lige have to, tror jeg. To eller tre mere, måske. For jo mere vi kan få over i fabrikken, jo bedre... Jo bedre... Ja, jo mere får vi jo lavet over. Og det er jo det, der er det vigtigste. Sådan der. Ned med den her også. Sådan der. Nu skal du blive der. Og det gjorde den også. Så må vi lige skylde den her ud, så kan vi tage den der ligger på vores måske. Hvis jeg kan nå det. Det er en del til, hvor det ikke kan. Der er langt der, hvor jeg... Ned med den, sådan der. Nå, lige før. Det er galt der. Sådan der. Rundt med den her, og op med den. Og på, og af, og det hele. Dingeling, sagde det. Det er godt det. Ved du hvad? Det her, det bliver den sidste. Det bliver simpelthen. Nu kører vi lige den der udgang. Og nu får den lagt ned. Og kommer der lidt vej til det her stykke flere træ. Det kan jeg godt se. Nu vi har den der, sådan der. Så hopper jeg tilbage. Sådan der. Og ved du hvad? Jeg tror ikke, vi behøver at komme noget bånd på der, fordi
Jeg tror bare, vi kører med det. Jeg tror, det skal nok blive liggende. Og hvis det rører af, så er der ikke noget at gøre ved det. For vi skal altså ikke ret langt med det. Vi skal kun lige over og have det læst af herovre. Og så fabrikken kan komme i gang. Jeg tror faktisk, det bliver regnvejr. Jeg ved det ikke, men jeg tror det faktisk. Og så kunne det godt være, at jeg skulle til at få kørt i hvert fald de der to paller i tørvejr. Det er helt sikkert. Og så er jeg også de der skuffer derovre. Altså, hvad skal jeg gøre med? Der er ikke noget at gøre med det. Nå, hvis nu siger det er noget nemmere, når man lige skal køre med den el, så skal jeg jo køre med den der langt, men der man del hver evig eneste gang. Vi hopper i stilling. Sådan der, og så får vi del med lige læse det her i fart, tænker jeg. Sådan så vi kan nå at få taget nogle af de her paller i tørvejr også. Fordi jeg har altså ikke nogen planer om at skal arbejde alt for lang tid i dag. Synes jeg, jeg har givet nok gas de sidste par dage herop. Derfor så havde jeg en lille plan om at arbejde lidt kort i dag. Så røg den dag. Men det gør ikke noget, de rammer væggen. Det er jo nogle container, og de er altså rimelig holdbare, synes jeg. Så det er jo fint nok. Så vi lige kan tage den derude engang. Så er den der. Den der. Upti. Det er altså godt der. Så er der snart en masse mere træ, den her kan få lavet. Nogle paller med nogle dejlige stammer på. Så bliver afbakket og det hele. Det er altså skønt. Men så skal vi jo videre med dem til en ny produktion. Milas, det store sovgang. Ja, der står faktisk også noget, vi skal have hentet dernede. Nu skal vi lige have trådet den ud, så er den der. Så I kan godt se, at jeg har jo drønende travlt med alt det, jeg skal lave her. Men det her, det, jeg synes, det går mega godt. Og det begynder jo at ligne noget nu, når jeg har fået sat en bygning op også og sådan nogle ting. Jo. Så kommer det nok på et tidspunkt med, at jeg kan få de der produktioner her. Dem kan jeg jo måske få smidt ind i nogle... Ja, noget andet husværk af en eller anden art. Jeg ved ikke helt, hvad det skal være endnu, men det finder jeg nok ud af. Og det har jeg også snakket om før, men det er altid godt lige at få styr på det ting. Sådan der. Vi får lige lukket den klog sammen, og den her sammen også. Sådan der. Ned med den. Fordi jeg når ikke at få kørt mere af det her over i dag. Sådan der. Så kommer vi til pause her. Og jeg tror egentlig bare, at vi kører den her ind, og så må jeg have fat i, hvad hedder den... jeg kan også få de der paller, kan jeg også få i tørvejr, ja, så jeg har faktisk ret meget, jeg skal køre den, fordi jeg tror, at det bliver regnvejr her. Og så gider vi simpelthen ikke, og nu skal vi lige se, godt man kan se ud igennem baggrunden her. Hvor vi har nogle af de her stolper, så kan vi lige få bakket den her bandit ind her. Sådan der, vi stopper den, og så stiger vi dem ud. Det var jo mega godt, at det lige lod sig give sig. Ej, jeg er så glad for alt det her der. Nå, jeg skal ind og have fat i... Ej, vi har alle de der, vi skal have kørt ind og alt det andet. Og... Men jeg bliver nok nødt til at tage de der to padder med pap derovre først. Det er det vigtigste. Nå, vi skal lige have slangen af. Sådan der. Og med den. Sådan der. Og vi skal have den stående. Jeg vidste, at min halvgafler ikke var sådan, ikke? Jeg skal lige have den der, sådan der. Så kan vi lige ud have nogle slange på. Sådan der. Og lige bare give den. Jamen, så går turen til at køre frem og tilbage med nogle paller. Så det er godt, at vi har derovre 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der står 7 af de der paller derovre. Nøj, hvor godt. Lækkert. Det er lækkert, så vi kan fortjene nogle penge. Men 559.000, siger kontoen. 172 kroner. Og der kommer mere på kontoen, kan jeg godt fortælle jer. Fordi at vi har et hav af paller, vi kan få solgt hernede. Jeg tror bare, vi tager den her vej her. Det gør, altså, de kan godt tåle vandet med. Der er ligesom sådan noget folie rundt om, som der gør, at de ikke... Hvad hedder det, bliver mega mega våde, fordi så er det i hvert fald ødelagt. Det er helt sikkert, hvis det bliver ødelagt. Jeg må
skulle heller lige skynde os for køre det. Ja, det synes jeg er dejligt, vi har plads til det, ikke? Aha, hvor godt. Sådan der. Åh, det er måske lige før, vi kan dreje rundt her. Ej, se, nu fik vi skubbet til den der. Nå, det kan vi nok gade både på, når vi kommer, men... Nu er det i hvert fald vigtigst lige at få den i, i tørre vejr engang. Og så skal vi bare lige have gang i den derovre, så den kan starte igen, så det er fint. Og hvor er de der pinde der? Jeg gider simpelthen ikke køre sammen om. Og det er den der palgaf, der rammer. Altså. Kan vi tage den herfra, uden at skal dreje den meget rundt? Prøv lige en gang. Skal vi tænke at køre ind i huset? Sådan der. Det gik. Hehe, hvor godt. Vi er rigtig der ude. Det er jo sejt. Jeg tror lige, der sker noget andet derovre. Det kunne også være, at vi skulle sætte dem her ned på den anden side. Dernede måske. Så kan vi lige få skubbet den der. Kan vi så ikke lige rette den lidt op? Vi kan også bare sætte den ovenpå, tænker jeg. Så kan det, det ved jeg ikke, om den kan. Jeg ved ikke, om det kan holde til det. Nej, det dør jeg ikke. Det går ikke. Det men nu stopper vi. Herre Skovhugger, kan du så tage dig sammen? Nu kom det for langt væk der. Okay, vi kan da bare skubbe den over gaflen. Sådan der. Upski. Det er mega godt. Så gælder det bare alle de paller her også. Kan man sige. Men jeg bliver nødt til at få dem her kørt, for jeg når ikke at køre ned, og nu må man kan nå to på en gang. Jo jo. Jeg når ikke at få kørt ned og få dem her solgt i dag. Det må blive på et andet tidspunkt. Sådan der. Vi skal lige have flere med herovre. Sådan der. Det går mega godt. Får vi lige dem her på plads også en gang? Der er ikke noget for dem herovre, så store. Er det ikke, hvis dem vi kører helt? Jo, de står i tørvej hen. Så har vi lige tre mere. Så er det delt med hurtigt overstået det her. Og jeg tror jeg også, det er ved at være fyret. Jeg skal hjem og have kylling. Til aftensmad? Nej, det bliver godt. Kylling med brun sovs og kartofler. Øj, det er virkelig noget, jeg elsker. Det var, jeg skulle holde høns. Øj, jeg kunne godt... Jeg har holdt høns engang. Det er godt nok mange år siden. Men det kunne være, jeg skulle holde høns igen. Det ved man aldrig jo. Så kan jeg måske også tjene nogle penge på og sælge æg til folk her omkring. Det kunne egentlig være meget fedt, hvis det kunne lade sig give sig. Ja da. Jeg ved ikke. Jeg synes, jeg har rigeligt at se til, men okay, høns, de passer jo egentlig sig selv. De skal bare have noget foder og noget vand, så klarer de sig fint, jo. Nå, nu fik vi sat dem her. Og det var del med dejligt. Fordi det var vigtigt, at inden det blev regnvejr. Men jeg har lige to paller hernede mere, som jeg skal ned og hente. Og det er altså... Det er almindelige paller. Hvad hedder det? Dem kan vi godt få kølet tørre ved også. Dem, de kan altså sagtens tåle vand. Det sker der ikke så meget ved. Men nu fik vi det meste ind. Og det der, det skal vi have kastet i noget fabrik også, så vi kan få produceret noget mere af det ud også. Det er der mange ting her. Hvad vi skulle finde nogle af de tre herovre, så var bedre kunne komme til. Så der, kan vi ikke have... Kan vi løfte to af dem her? Træer hen der. Jeg ved faktisk ikke, om vi kan, men vi kan prøve. Jeg ved ikke, om jeg kan komme over med palgaffel. Det kan jeg nok ikke. Det er, så kommer jeg helt lidt med. Nej, jeg kan ikke komme over med forfærdigheden. Så må vi bare køre to gange. Der er ikke andet for.
Nå nej, altså. Nå nej, ja. Åh, ja. Men det var gået fint. Det kan man jo ikke andet end sige i hvert fald. Og det der... De der skyde der, det ser skidt ud, så ikke? Dem her, der kører vi altså... Det tror jeg egentlig, vi kører helt over i den lille over. Og så må jeg se, om jeg snart skal... få revet det der gamle skrammel ned af en lade, altså. Ja, lige før, hvis jeg kører ind i den lade her og rammer den rigtig hårdt, så er jeg bange for, at det falder hurtigt ned og sammen med i hvert fald. Og men det skal nok ikke være den her. Nu er der ikke noget tag på den her, jo, så vi jo får ladet ned over. Det duer altså ikke. Tag den store, hvad hedder det, skovmaskine over, og så få pillet den der. Nej, det gider jeg ikke. Hvis jeg skal pille den der, så må jeg ringe efter nogen, der kommer og gør det. Det er nok det nemmeste. Og så kommer jeg nok heller ikke galt afsted, tænker jeg. Fordi det ville være dumt. Det er ikke det her grej der. Nå, vi skal lige have den sidste her. Række med paller. Og så er vi færdige for i dag. Jeg kommer ikke helt på, men må ikke, at den bliver der lige snart, jeg bremser her. Det gør jeg lige nu. Sådan der, så ryger den tilbage ned. Det kunne ikke gøre. Sådan der. Så er vi ved at være færdige for denne gangs afsnit. Jeg håber, I har nydt det. Og husk, skovhuggeren kommer kun tirsdag og torsdag kl. 20 fremover. Håber I nyt afsnit alle sammen. Og det er jeg, og så ses vi igen på et tidspunkt. Kan I have det godt. Hej hej.